What's up YouTube? Her vil jeg bare lige lave en lille video, hvordan man laver en lille hurtig postkasse. Mega let. Du kan både lave det op, og du kan også lave det ned. Det kan I selv bestemme. Jeg vil lave det dag. Det jeg gør, det er jeg bare sætter en af den her hopper. Det finder jeg ind under den her. Undskyld. Hvor det stod? Ja, der er en hopper lige der. Det du så gør, hold shift nede, tryk. Så der, så den hen til der. Så kan du bare lave den længere. Du laver den lidt længere. Så går den hele vejen hen til den der. Når jeg dropper noget ned i her. Boom. Kigger du her, så forsvandt den der. Så svinder den igennem alle dem her. Boom. Så kan du have lavet sådan noget over. Boom. En lille postkasse ind til dit hus. Så har du din lille hop lige her. Og det var sådan set bare den hurtige lille video, hvordan man laver en postkasse. Hej hej.